Smukke. Hvad er her? Står den sgu. Så er jeg på vej ned til Skovsøen, som er en dejlig sø. Dejlig villa-kvarter. Så er vi nede ved Skovsøen. Smukkeste sted, jeg kender. Så jeg lige ved at glide det. Hold nu kæft, nå. Har I nok ikke noget, der kan matche med København. Ja. Jeg elsker fuglen. Marmor mountainbike. Næste racister, mand. En Biscuitvej. Det er så her Morten, han har spillet basket. Deprimerende. Det er så eventyrhaven det her. Kunst. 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 Den gamle skole. Det skulle godt ud. Og manden med hatten. Eller Manhattan. Inden der boede min ven Mads engang. Tag lort. Olse! Dallas. Kan du ikke fortælle lidt om, hvor vi er? Jo, Rådhuset i Odense. KT Radio. Et af de steder, jeg lærer at skate, tror jeg nok. En lille køb, du kan se der. Man tager lige op. Jay Spurts er mit navn. Pro skater. Damernes ven. Ellers bare en meget normal fyr. Med en pissefed fætter. Kunst. Jeg er gået lidt på sin tid. Her har vi Kongens Have. Lidt federe end i København, ikke? Jo. Meget federe end i København. Fed bus. Odense Havn. Der stinker helt vildt. Fynske Eiffeltårn. Hip-hop for life. Øltigrune. Det er Dennis. Hvad var det? Det var Dennis. Som en sømand i land, en vaskeægte brunstig hundemand. Der er intet, som jeg ikke kan. Fuck, skal jeg ikke filme, så kan. Vi ses. Hej der. Hej. Smukke Jan. Kartoffelmad. Rigeste makker i 100 år. Ej, hvad er det? Det lille kamera. Det var federe bare lige at lave nogle sten med sklat på. I am the muffin. Tilføjende. Jeg går i byen, og jeg kan godt lide at være sammen med mine venner og mine veninder. Og det er Michelle vist ikke den eneste af pigerne, der synes.